Gider du godt sidde ordentligt? Bare spise. Hvordan gik det så på marken i dag? Ja, men altså, det gik jo okay. Det var bare lige plovene, du manglede at lakere fra sidste gang. Undskyld, jeg er også noget igen til næste gang. Jeg går lige ind og ser til barnet. Maden smager mig altså ikke. Hvad siger du? Maden smager mig altså ikke. Hvad fanden? Hvor fanden går sulten i seng, mand? Du har bare spist en mad. Barnet er dødt. Hvad? Barnet er dødt. Hvad er der sket med din far? Det skete på arbejde. Jeg fik en timmerblad over hænderne. Lidt drabligt. Bare rolig. Jeg har været på skadestuen. Nå. Hej. Ej, den fikser jeg senere. Ja, det burde du gøre. Jeg tror, jeg tager noget i skabet. Ja. Og husk lige at være for længe op, ikke? Ja, det skal jeg nok. Senest kl. 10. Kommer han til dig. 11. Kl. 10. Du skal tidligere op i morgen. Okay. Skal I Jeg går ind og spise på min værelse. Yes. Jeg startede. Hvad siger du? Maden smager mig altså ikke. Hvad fanden? Nej. Smil. Altså, hvorfor jeg skuespiller jo med af? Jamen, jeg må ikke smile, du. Så bare vent, så bare. Okay, kom nu igen. Skal jeg ligge? Det er jo blevet på kinden. Skal du ikke det før hernede af med næsen? Jo, og næsen. Og bag filmen. Det er bare sjovt, jeg kan blive ramt på næsen og blive ramt i øret. Hallo, om bag filmen. Det gør øret. Og så er det nu. Ej, for fanden.